Hvad fanden, I har jo ødelagt mine sko. Er du klar over, hvorfor filmer I det? Hvorfor filmer I det? Det er ikke noget. Er det sådan noget YouTube-prank? Nej, jo, det er faktisk lidt... Er du ude for at komme omkring, når man... Nej. Hey, Marias lifehacks. Sneakers, det er fedt. Beskidte sneakers, det er ikke så fedt. Heldigvis for dig og mig, så har YouTube altid en løsning. Jeg tvivler altså lidt. Men lad os da prøve det på sådan nogle bad boys som de her. Arbejde. Det er mega hårdt. Jeg gider ikke mere. Oscar, du gør det. Og lidt derovre. Arbejde. Kan I lige prøve at sammenligne? Så de er blevet lidt lysere. Altså, det virker. Jeg orker bare ikke at viske videre, for det er mega hårdt. Heldigvis har jeg fundet endnu et lifehack, jeg tror er endnu bedre. We need a brush, then we need Colgate toothpaste, and then just take your brush and start cleaning your shoe like this. Men hvorfor skal det hele tiden gå over mig? Gratis skopudsning! Kunne det være noget? Gratis skopudsning! Jo, det kunne da være lækkert. Ja, så sådan. Sådan lidt spag. Der er også nogle fine sko, du har med. Jeg aner ikke, om det virker. Men skal vi ikke bare bruge det? Det er sådan lidt af mint. Det er sådan lidt ny skopusser-creme. Nå ja, det kan jeg godt. Så bare lidt mere. Hvorfor er du helt op på ben nu? Ej, nu kan jeg altså ikke vende mere. Nu tager den altså af. Jeg er virkelig spændt på, hvordan... Hvad fanden er det? Har du smurt tandpasta på min sko? Hvad fanden laver du? Du forstår ikke. Det er et lifehack på YouTube. Du skal bare have noget vand på. Det, lad være med det der. Lidt, men hvad fanden? I har jo ødelagt min sko. Hvorfor filmer I det? Det er ikke noget... Er det sådan noget YouTube-prank? Nej, jo. Hvad med at filme det der? Ej, hey, Oscar, nej! Hør, Oscar! Hey, skal lige... Årh! Du har ødelagt min kælesko, du har... Det var alt for Margrethes lifehack, så vi fik husk at løbe en syg ud af det. Husk at dele efter os. Og dele og like. Jeg ødelagde min sko. Oscar, bare.